Og velkommen til den her video. I dag så skal jeg spille det her spil. Ja. Jeg skal lige have nogle ting. Her kom. Ja, det tænker jeg nok. Sådan. Nå, men vi skal bare gå rundt, og så skal vi smadre folk. Vi skal tage ham herud, og han er allerede herud. Hvem der? What? Nej, du kan godt. Fint nok. Kom til. Vil du rende det ned? Det er dumt. Ja, så ligger man her. Ja, jeg prøver igen. Haha. Kom her. Ja, så kunne jeg det. Okay, så kunne jeg lære det. Jeg er færdig, mand. Så skal jeg have hævn på dig, hva'? Ja, hvorfor ligger du helt derude? Jeg går med dig. Smut. Hvad er det her? Det var ikke så godt. Ja. Kom her, manden er her. Lav du, kom. Jeg redder dig. Du er på vej ned, jeg skal nok redde dig. Gå. Hej. Det var dig, der startede. Eller noget. Jeg reddede dig bare, du skal være... den sidder lige, du får ved det. Lad være. Det var jeg. Haha. Dø. Hej, hvordan? Okidoki. Der, sådan. Og ned. Og ned. Du tør det ikke mere. Jeg redder os bare for at have med en blinde, der kan man lide. Om dig? Au. Ja. Det gør lidt ondt. Nå. Jeg skulle prøve det, og det var det, der hedder... hvor er det? Glass Bridge. Hvad er du? Der er der. Au. Det var ikke så godt. Hvor falder jeg så? Jeg overlevede.
jeg skal 100% redde. Ja, jeg er her. Ej, hvor spændt. Stop. Stop det. Hvordan kan jeg stadig ikke være i live? Ja, nu er jeg død. Jeg flyver. Ikke ned i den der. Au. Men jeg skal også prøve noget andet. Du skal slet ikke prøve at slå mig. Jeg skal op på Towers Top. Tak. Der. Og så skal jeg hoppe ned her. Ja, jeg er så heldig, at der er en svømmepool, jeg ikke kan ramme. Jo, det gør jeg faktisk. Jeg plejer ikke at ramme den. Og det er meningen, jeg ikke skal ramme den, og så rammer jeg den. Whee! Nu ramte jeg den i hvert fald ikke. Der var glasbroen. Eller alle sammen. Nej, okay. Jeg er død 172 gange. Så op på toppen igen. Jeg skal prøve den her. Og så bagefter, så skal jeg prøve noget, der hedder Evil Joker. Hold da op. Jamen her er jeg. Lille Peter Jacob. Jeg har et meget godt liv. Ja. Jeg tør mig top igen. Sådan. Så er vi derovre på den anden side. Jeg har en anden idé. Hvad hvis vi kommer op på toppen af den der? Det kunne være med. Jeg finder den nu. Det kunne jeg så ikke. Ikke med et bat. Nå, det blev det så. Nej, jeg skal jo løbe hele vejen derover. Ikke noget, der ikke kunne ske. Nu løber jeg bare rundt i cirkler. Jeg prøver at løbe herover. Her er den her kanon. Jeg kan åbenbart ikke sætte mig af. For satan. Ja, jeg skal op på toppen med det her. Kommer nok til at tage lidt tid, men jeg er nødt til det. Og så kan jeg snakke om nogle underlige ting, som jeg altid gør. Og så kan vi kigge op i min nose. Ja, eller tak. Nå, hvad fanden var det? Det skal vi ind og tjekke ud. Nej! Det var ikke det, jeg ville tjekke ud. Ui. Ja, nu skal vi så 1000 år op i luften. Jeg har prøvet at være der før. Men jeg skal prøve noget andet. Den her gang. Jeg skal prøve at finde indgangen til det der. Fordi jeg har set mig, i stedet for, I kan lige få lov til at se de der værelser. Der er derinde, de er meget fede. Undtagen nogle af dem. Der er 4. Men ja, nu skal vi vende de 1000 år herop. For det er irriterende. Men vi kommer til en af værelserne. 2 af værelserne. Det var her. Nej, det var 3 værelser. Okay. Ej, nej, det var for langt ned. Ui. Her har vi et eller andet grim mand. Eller hvad man. Hold da op, du høj. Det ligner en McDonald's medarbejder. Bare lidt underlig. Hvad har du at sige til for? Hvad har du at sige? Nå. Okay, ned. Ja, der har vi noget meget flot. Ja, jeg skal op, og så skal jeg se, om jeg kan finde det der. Fordi der er en stige mere der. Men det er lidt svært at gå på line. Nej! Det mener du bare ikke. Nå, godnat! Nej, ikke engang. Jeg er vågen. Jeg har en idé. Prøv at se den der ude. Der skete det så. Ja, vi skal under den der.
Kæmpe presser blender. Ja, den er mig. Nej, nu skete det ikke igen, vel? Og det gør det. Sådan. Jamen, det er så nu. Jeg kan ikke finde ud af den, okay. Han så, Evil Joker. Ikke kæmpe hammer. Jeg skal ind til Evil Joker, som jeg sagde. Tidligere der. I kan lige se, hvad Evil Joker er. Det der, det er Evil Joker. Han er lige her. Så ham skal vi prøve at blive presset af. Kom nu. Au. Ja. Ui. Jeg løber bare. Løb. Tjek, hvor der er dernede. Ned til Evil. Eller menneske. Har du også et liv? Eller er jeg bare den eneste? Ja. Se lidt underlig ud, du smiler. Du har dobbelt hage. Er der nogensinde nogen, der har opdaget det der? Det ligner også lidt en nums. Hvad kan jeg sige? Han er meget glad. Der kommer også noget herop. Herop. Han smiler meget. Au! Hvorfor skubber du mig? Hvad er der galt med mig? Ui. Hvad? Ja, det er så ikke så godt. Halløj der. Nå, men jeg vil ikke sige farvel på den her video. Så farvel, vi ses i en anden video. Bye bye. Husk at like og subscribe og alt det der. Farvel.